Det har været fantastisk. De små sorte mænd med de små sorte mapper. De står i deres små, små sko og klapper. 24 udsolgte trio-koncerter. Det kan kun betyde én ting. At de ikke har andet at lave. Nej, jeg tror, det skyldes, at vi er gode, og vi er på scenen. Skal vi prøve? Drengene har været rundt i det meste af landet med nye sange og nye historier. Eller skal vi tage et andet nummer? 1, 2, 3. Men selvfølgelig også med noget, man kender. Det er en udsøgt stor fornøjelse at blive til fest. Det har vi forsøgt. Men det lykkes meget godt. Tak. Stjernerne. Nu tager Madsen på sommerferie til Spanien, og indtil vi alle sammen ses igen til næste år. Jeg vil gerne have lov at sige tak for et fremragende år i år. Og vi glæder os til at komme til næste år. Yes, der er flere film og en masse andre sager på både hjemmeside og på Facebook. Vi ses. Vi røg store cigar på målen og drømte os uden bøl.